Musiktimen begynder nu. Hør nu her, hvad du skal med din tante Musika. Og jeg ved jo godt, at det stadigvæk ikke er din rigtige tante, men jeg er altså tante Musika, og det her det er min musikteam. Og til daglig arbejder jeg sammen med Danmarks Underholdningsorkester, hvor vi laver musik for en hel masse børn. I dag der skal musikteamen handle om instrumenter. Fordi Danmarks Underholdningsorkester er jo et symfoniorkester, i hvert fald et lille et af slagsen. Og der er fire familier i sådan et orkester, fire instrumentfamilier. Og nu vil jeg bare lige kort fortælle, hvad de hedder. Se, hernede allerforrest i orkestret, der sidder strygerne, strygerfamilien, og det er blandt andet violin. Og de hedder stryger, fordi man stryger med dem. Eller slutter, hvor man stryger på dem med en bue. Så er der træblæserfamilien, og det er selvfølgelig en hel masse instrumenter, der er lavet af træ. Fløjten er også med, den er ikke lavet af træ mere, men det var den i gamle dage, så derfor hører den med her. Og det er selvfølgelig et instrument, man blæser i. Så er der messingblæserne, og de er selvfølgelig lavet af messing, og dem blæser man også i. Og det er blandt andet et instrument som en trompet. Allerbagerst, der står der nogle slagtøjspillere og spiller løs og larmer. Og de spiller på en masse instrumenter, som du garanteret kender fra dit musiklokale. Trommer og klokkespil og raslæg eller shaker. Og så spiller de også på pauker. Men pauker, det er rigtig svært at have derhjemme, så vores slagtøjspiller, han har slet ikke nogen pauker for tiden. Og de kan heller ikke spille med hinanden, men til gengæld vil de gerne spille lidt for jer, nogle af musikerne. Og der er faktisk en rigtig god historie, som sådan fortæller noget om instrumenter også. Og den historie, den hedder Peter og Ulven. I eventyret om Peter og Ulven, der er alle figurer, personer og dyr blevet karakteriseret eller har fået hver deres instrument, hver deres melodi. Så, når du hører Peter, så er det spillet af en violin. Peters allerbedste ven, det er fuglen. Og fuglen, den bliver selvfølgelig spillet af en fløjte. Og så er der anden, som ligger ude i dammen og hygger sig. Og den har en melodi, der bliver spillet af en obo. Så er der katten, der lister stille og roligt afsted. Og kattens melodi bliver spillet af en klarinet. Den gamle bedstefar, som kommer og siger til Peter, pas på, du må ikke gå ud af haven. Tænk, hvis der kommer en ulv. Hvad så? Hvad så? Siger han, og hans melodi bliver spillet af en fagot. Og nu kommer selveste ulven, listende, og ulven bliver spillet af heldigvis så ender det hele godt, og det gør det blandt andet, fordi der kommer en rigtig sød jæger og redder dem alle sammen, og han har et gevær, som han plaffer med, og det bliver selvfølgelig spillet af noget vaskeægte slagtøj. Og nu er vi kommet til lektierne, og der er faktisk to lektier i dag, hvis du har lyst. Den første lektie er selvfølgelig at høre hele historien om Peter og Ulven. Den kan du finde i linket, og den bliver fortalt af Jesper Klein, og den er super god. Den tager 25 minutter, det kan du sige til din mor og far. Lektie nummer 2. Send en video, hvor du selv spiller, eller synger, eller spiller på papkasser, eller
hvis du lige har skrevet en sang, du godt kan lide, eller hvad som helst, hvor du spiller eller synger, det vil jeg rigtig gerne se. Så kan du lægge den her i tråden, eller du kan sende den på mailen, og så vil vi måske vise den for nogle af de andre børn. Kan du nu have en rigtig god musikdag? Jeg håber, vi ses igen. Hej så længe!